Elite MTB College Jammerbugt er et tilbud til dig, der gerne vil udvikle dine MTB-færdigheder på et højt plan, samtidig med, at du gennemfører en studentereksamen. Uddannelsen er særligt tilrettelagt, så du gennemfører både en gymnasial uddannelse og træner MTB på eliteplan. Man skal her til Slette Strand for at køre mountainbike, fordi vi gennem de sidste 9 år har udviklet området til at være et sted, der er kendt for sine gode spor, også om vinteren, når der er mudder alle andre steder. Vi er efterhånden blevet kendt for at have en vis ekspertise i at vejlede og uddanne mountainbikere. Elite MTB College Jammerbugt er stedet, hvor du får optimale træningsfaciliteter stillet til rådighed og mulighed for at træne i dagslys året rundt. Du kommer til at træne på et af landets bedste MTB-spor med 5 andre ungdomselite-ryttere under vejledning af en af Danmarks bedste elite-mountainbikere, Esben Kronborg. Det præger området, at det er udviklet af mountainbikere, som i starten har gjort det som en fritidsbeskæftigelse, fordi der skulle være nogle gode spor at køre på, og senere har haft en kommerciel interesse i det. Så sporene er vedligeholdte, de er godt markeret, og det er gennemtænkt og sammenhængende. Som elev så får du mulighed for at træne sammen med Danmarks formentlig 3 eneste fuldtidsprofessionelle mountainbike-instruktører. Den hyppige træning sammen med dem vil være med til at udvikle dig som rytter i den retning, du nu har lyst til at udvikle dig i. Elite MTB College er den første af sin slags i Danmark og har til formål at udvikle både sportslige og personlige kompetencer på eliteplan. Vi tror på, at ambition og motivation kan forene begge dele for dig, der brænder for MTB. Du vil på studieretningen med samfundsfag A, matematik B og idræt B komme på aktive studierejser på alle 3 årgange. Og der vil derudover være masser af sociale og sportslige arrangementer, du kan deltage i weekenderne. Meld dig til aspirantcampen, hvor vi udvælger de dygtigste og mest motiverede. Klik ind på fjerritslev-gym.dk og læs mere. Ring på 96 50 51 00 eller gå ind og like vores Facebook-side.